Jeg hedder Jeppe Sørner, og jeg har cochlear implants fra cochlear på begge ører, og så arbejder jeg som teknisk forfatter. Jeg er født hørehæmmet, og jeg har haft høreapparat i mange år indtil 2016, hvor min hørelse blev så dårlig, at jeg blev nødt til at gøre noget. Med cochlear implant, som har vist sig at være helt vandtæt, så er jeg kommet ud over den begrænsning, jeg havde tidligere med, at jeg var bange for at blive våd. Jeg vidste, at når jeg blev våd, så på et tidspunkt, så kunne jeg ikke høre noget mere. Med Aqua Plus-kittet har jeg lige pludselig fået noget, der rent faktisk er vandtæt. Det var en overvindelse lige i starten at tro på, at det rent faktisk var vandtæt. Men da jeg først havde prøvet et par gange at vælte med min jolle, kom med hovedet under vand og finde ud af, at det her, det var rent faktisk vandtæt, så var det jo en stor befrielse. Det var rigtig dejligt at vide, at det skal jeg ikke tænke på mere. Altså i dag, når jeg sejler i min jolle, så sejler jeg kapsalæs. Og det er kapsalæs-elementet, jeg synes, der er fedt. Det er konkurrencen. Det er at se, om man kan slå folk, om man kan sejle hurtigere end dem. Man er nødt til at være meget visuel, når man sejler. Og der er det klart, at med cochlear implant og Aqua Plus-kittet, så får jeg jo selvfølgelig den oplevelse af, at jeg hele tiden kan høre omgivelserne. At jeg kan høre, hvordan båden reagerer. Jeg kan høre, hvordan båden går i bølgerne. Det betyder faktisk noget, at man kan mærke, at båden har det rigtige flow, kan man sige. Og der hjælper det at kunne høre. Jeg er rigtig glad for det, jeg har gjort. Jeg er rigtig glad for, at jeg har taget beslutningen om at få cochlear implant. Det er faktisk så godt, så jeg kan sige til mig selv, det skulle jeg have gjort for 5 år siden. Man kan leve livet fuldt ud med cochlear implant.